Lad os fylde stik på. Det er lidt over 9. Jeg skulle så til at vise med at flyve fra London til Oslo. Jeg startede i går kl. 22 og næsten 24 timer siden. Jeg tror ikke, jeg kan nå fra Oslo til København. Jeg fik købt 2 ost, 20 kroner stykket, en leverpostej og pølse. 2 mere cola. Så lad os spise resten. Og oplåner, så kom i seng.